Hej, det er Michael. Vel, jeg synes, det er så hyggeligt at filme lige nu, så jeg filmer bare lige videre. Vel, loven om tiltrækning er jo egentlig ikke et nyt begreb. Det er et gammelt begreb. Tilbage fra, ja, før Ruder Kongen overhovedet var født. Hey, prøv at kigge på den blæne igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan klemme om en blæne, og så gør den mindre ondt. Men formentlig har det noget med nerverne at gøre. Der er sådan nerveender derude, der gør ondt. Og ved at klemme dem, så stabiliserer man dem og får dem til at ligge stille. Det gør stadigvæk ondt. Lad os prøve at klemme igen. Jeg tror, jeg har fundet den tand, der laver de blæner der. Men nu fik jeg det presset så meget tilbage. Nervebanerne, at de er væk derude fra. Det er et lille trick, jeg har også brugt i sommer. Og det er et bisetrick. Men det bedste mod blæner, det er cola. Du kan også bruge bagepulver, men det er lidt ekstremt samtidig. Så bruger man cola. Det virker også meget godt. Colaen går også ind og stimulerer nervebanerne med det der brus der. Der er brus faktisk godt. Det er ikke så slemt lige at ætse det op, men det er så ret kraft det her. Jeg formoder, det er den lave pH-værdi, der får blinden for nervebanen til at blive hærdet i kanten. Nervespidsen er hærdet i kanten, og så et svæk. Men det er jo ganske simpelt. Men meget, meget, meget effektivt. Se, nu er det hele bedøvet. Nå, uden lægemiddel og uden bagepulver. Se. Lad os nu lige se. Ved I, hvordan loven om tiltrækning virker? Den virker, fordi man tror på tingene. Men rent faktisk, så er det ikke noget med at tro på tingene, fordi man skal faktisk, du skal faktisk sælge skinnen, før bjørnen er skudt, rent faktisk, hvis du skal have noget til at virke i det her liv her, i den her verden her. Det vil sige, at rent faktisk skal du leve, som om du har drømmejobbet, før du kan få drømmejobbet. Og det er noget af det, folk har svært ved at acceptere ved loven om tiltrækning. Men der er ikke noget, der er tilfældigt længere. Jeg tror, det hele har altid været bundet op på. Vel, der har altid været en mening med tingene.
Altså. Det er som om loven om tiltrækning simpelthen binder hele universet sammen, så alt er fundet sammen. Ligesom den her muligvis eksisterer ude af drømmejobbet også. For det tror jeg, den gør. Ja, den gør så. Den er 60 kilo old Sinmof. Den eksisterer formentlig også ude ved drømmejobbet. Så vi må lige se. Vel, jeg har egentlig sådan en, hvad skal man kalde det, en hyggelig fornemmelse, det har jeg haft i flere uger nu, om at der skal dukke et eller andet spændende op. Jeg ved, at himlens lys, altså et lysglimt fra en hornindføring eller isolator, kom her for nogle uger siden. Jeg har ikke lokaliseret den transformerstation nu, jeg formoder, den er ikke tilkoblet elnettet, og den ligger et eller andet sted i nærheden her. Jeg har ikke fundet den endnu. Men jeg har en formodning om, hvor den er, den transformerstation. Jeg har flere steder i spil stadigvæk, men rent faktisk formoder jeg, at den ligger herude af. Ude, et sort ægge. Ligger herude bagved. Og jeg tror da faktisk, at der ligger nogle isolatorer derude. Men jeg ved ikke, om ultimadåsen ligger der. Men fordi jeg markerne er så rydelige nu, så kan jeg faktisk gå derud, selvom vi ikke må. Vi må faktisk ikke, tror jeg. Men jeg kan faktisk godt finde på det. Hvis bare jeg går over i markhegnen eller et eller andet. Jeg tror ikke, der er nogen, der bliver sur over det, for jorden, den skal ikke dyrkes mere. Så om jeg lige går ud og tjekker, om der er en transformer derude. Ja, men det sker der ikke noget ved. Det kan også være, at transformerne er interdimensionelle, og at den ikke eksisterer. Det er så mulighed 2. Den eksisterer ikke. Men et eller andet eksisterer der så. Og den er lidt tricky, den der med en interdimensionel transformerstation. Og jeg går lidt og stusser over det stadigvæk, hvad det kan være. Udgangspunktet er stadigvæk, den findes et sted, og jeg har ikke fundet den endnu. Men formentlig kan der jo være en sandhed bag den her transformerstation, som jeg ikke kender endnu. Og det var færden der et sted. Jeg troede faktisk, jeg havde fundet den op i Tørring, men lortet var jo skilt ad. Og lige så snart hele Molevitten er skilt ad, så kan du ikke bruge det til noget. Fordi i drømmen, der var der samleskinner og ledninger og endeafslutninger, så det ville noget i lange bane. Jeg tror, der var 2 endeafslutninger og 1 enkeltleder endeafslutning. Det vil sige 2 hornindføringer og 1 enkeltleder muffe i porcelæn. Og det er lidt tricky. Det fortæller jo mig, at det er højspændingsindmuffer, at jeg har et eller andet sted. Problemet er, at VKS-dåserne er meget, meget, meget tunge og meget svære at håndtere. Og derfor går jeg også og stusser lidt over, jamen hvordan hulen kan sådan en være udformet, så den ikke er så tung. Kunne man forestille sig, at der var en, der var godkendt til 50 kvadrat kover, og dermed var meget nemmere at bære rundt på? Ja, det kunne man sagtens, for det findes der over i USA. Men jeg ved vitterligt ikke, hvorfor den VKS-dås, den dukker op i nogen drømme. Og hele 2019, der var der jo drømme om den. Nogen havde hvide isolater, nogen havde brune isolater. Jeg går lidt og stusser lidt over det, hvad det egentlig betyder det der. For der har rent faktisk ikke været nogen drømmende i år. Der har været en masse højspændingsisolater, og det ved jeg godt, hvad det betyder. Det betyder, at drømmejobbet er tæt på. Og drømmejobbet, det kommer. Hvad man siger. Fordi at manglen på elektrikere, den er der stadigvæk, og forsyningsoperatørerne er svære at få fat i. Så drømmejobbet kommer. Og der kommer slam hurtigt. Øhm,
Vi må lige se, hvordan energiselskaberne reagerer her til vinter, når jeg er udlært. Drømmejobbet kommer den 31. januar, kan jeg se. Fordi at Hornen Fink Ultima kom den 31. januar. Og hvis vi nu kigger nærmere på det, så den 3. februar, det er en onsdag. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, at der kommer et drømmejob den 3. februar. En onsdag. Den 30. juli 2018. Der har faktisk ikke sket mere med hornindføringer. Der har ikke rigtig været nogen, der dukket op, fordi jeg ikke har arbejdet på det. Og så alligevel jo. Jeg tror, at 2021 kommer til at indeholde ekstremt mange hornindføringer. Både til Vendelberg og til mig. Og så kommer det til at indeholde drømmejobbet. Og det er vores elnet eller Trafor, det ved jeg ikke endnu. Men det er en af de to, den ligger over ved tiden. Vel, vi må egentlig ikke udelukke Assens endnu. Jeg regner nemlig også med, at der kan dukke op noget i Assens. Men jeg ved det ikke endnu, hvem der kommer først. Yes, så det begynder at gå godt. Altså lige nu, der kan jeg fornemme et eller andet, der vil dukke op nu. Og det er ikke drømmejobbet, det er et eller andet hornindføringsagtigt. Det er ikke planen lige nu, at jeg tager ned og leder ned ved fiskesøerne nu. Fordi at det er ikke, det giver ikke universel mening lige nu for mig at køre derned. Det har jeg ikke gjort endnu. Men det begynder mere og mere at drage mig derude nu. Hvad der kunne være derude. Jeg ved godt, det er privat jord, men jeg sikrer mig bare lige, der ikke er nogen, der ser det. Jeg kan også stadigvæk at stusse over det. Hvordan fuld kan der være en transformerstation derude, jeg aldrig nogensinde har vidst noget om. Selvfølgelig har jeg ikke måttet gå derud. Det er selvfølgelig det, der er klart. Det er helt klart. Men går der stadigvæk at stusse over, om den skulle være derude? Jeg tror faktisk, at vi tager en lille mini-ekspedition, men det bliver ikke på video. Fordi det er jo trods alt privat jord derude. Men jeg kunne nu komme til at gå forkert. Men jeg ved det vitterligt ikke, hvad der skulle være derude. Men et eller andet er der dernede, som jeg ikke ved noget om. Fordi ellers så vil drømmen ikke fortælle, at jeg skulle gå den vej ud. Den fortæller bare, at jeg skulle gå den vej ud. Den ikke svejder. Men jeg går vitterligt ikke at vide, hvad det er. Så I må have en rigtig god dag. Hej hej.